Men lad mig lige først og fremmest sige tak for modtagelsen. Det er stort. Det har jeg ikke prøvet før, selvom jeg har været rigtig mange steder i fodboldens verden og i store klubber. Så mange tak for det. Jeg er rigtig, rigtig glad for at være ombord i AGF. Jeg har haft en rigtig fin dialog med både Jesper og Lars. Og jeg glæder mig ekstremt meget til at komme i gang. Til at indfri nogle af de forventninger, der selvfølgelig er. Og det skal der være i en klub som AGF. Og så tilbage til de spørgsmål. Hvad kan jeg gøre? Jeg gør det ikke en mand, men jeg har selvfølgelig mit syn på spillet, som vi har snakket om allerede i de dialoger, vi har haft. Det er nok for meget at komme i detaljer omkring det her, men du skal være meget velkommen ud til træning, når vi starter der. Og selvfølgelig vil der også være et udtryk ud på stadion og på de udbaner, vi skal ud på. Men jeg er også en person, som jeg kan godt lide at se mig selv som en samlingsperson også, som er bevidst om, at jeg har brug for folk omkring mig. Så vi vil gøre alt for at sætte det rigtige hold, sådan, så det her det er en samlet indsats for at bringe AGF tilbage. Jeg var lige ved at sige dertil, hvor de bør være, eller skal være. Der er ikke noget, der er selvskrevet i fodbold. Overhovedet ikke. Man skal gør sig fortjent, og man skal arbejde hårdt for at komme tilbage. Potentialet er der, og det er derfor, at jeg sidder her i dag. Det tænder mig ekstremt meget.